Hej alle sammen, vi har lavet en video om YouTube-finter. Øv dem derhjemme, hvis I kan. Jeg vil starte med en fint, der hedder Bimmerfinten, som er en step over, husmand, step over, og så tic-tac-finten. Hej, jeg vil lave en fint, der hedder Bæverfinten. Det er en stepper, husmand, stepper. Jeg vil så lave en fint, der hedder Skillswings, de har lavet. Det er nogle YouTubere, der laver fodbold. Så det er en rulle på Kotje og Lautrup. Jeg vil lave en fint, der hedder Plovfinten, for det er mig selv, der har lavet den. Det er en rulle, eller en kotje, yderside. Nu vil jeg lave en fint, der hedder husmand Messi-fint, hvor jeg ligesom trækker, og så er det husmand, og så der. Det er mig igen, så jeg vil gerne lave en fint, der hedder Laudrup-finten. Vi laver nogle skud. Det her det er en øvelse, man kan lade derhjemme, eller hvis du har nogen, man kan skyde ind på. Jeg spiller Frederik, han spiller mig igen, og så skyder jeg. Det her det er en ny øvelse. Okay, det var en fejl. Vi prøver lige igen. Det var altså den her gang, så med når vi laver en ny.